Og så er den. Det var lige nederst. Ja, det var ikke elektron, der var lige stødt af. Jeg stødte lige med ben bare lige. Det må jeg bare lige sætte ben til. Det var det hul, der var lige, hvor man kører over der. Der har han 2 toppe, og så en trit ned, og så han væltet. Ja. Over til højre, og jeg kunne ikke komme helt derover. Jeg tænker, at det kan være det. Kom du op? Hvor bedstefar? Kom du op? Ja, det er simpelthen helt ned over ryg. Ja. Du vil lige svinge det. Her så vælter helt over ryg. Jeg måtte sgu lige sætte ben til, for den pludselig lige rev du ved. Jeg tror sgu, det må bære den anden, jeg må sige. Og det er lige det stavlens dejlige jo. Det er lige jo. Læns forlæns. Nu skal vi forstå, hvad jeg siger, for han tager fandme ud video. Og nu vi skal sige hej mor. Her har vi hørt, de her... Ja, hende med den store adresse da. Så det går ude i hovedet i dag.